Hej med jer, mit navn er Morten Kjeldgaard. Udover at være danser i Vild med Dans på TV2, så arbejder jeg også som sundhedscoach. Hvis en flot hud er lige så vigtig for dig, som den er for mig, så er en sund og stærk hudbarriere altafgørende. Med en sund og stærk hudbarriere vil din hud automatisk se sundere og glattere ud. Samtidig har vores hudbarriere en masse vigtige funktioner. Den beskytter os mod de forurenende stoffer, der findes i vores miljø. Den beskytter os mod UV-stråling, hudirritation, betændelse osv. Din hudbarriere er også ansvarlig for at regulere din huds væskebalance, som sker indenfra og ud, så din hud bevarer fugt, og din hud ser smuk og sund ud. Det betyder, at hvis vores hudbarriere ikke får nødvendig pleje, vil det tydeligt kunne ses, og vil vi hurtigt se ældre ud, end hvad vi egentlig er. Men når du booster og plejer din hudbarriere dagligt, vil din hud se yngre og glattere ud, og du vil opnå en sund og glat hud, der ældes med ynde. Derfor er min hudbarriere min første prioritet, og derfor har vi udviklet Kjeldgaard Barrier Defense, der beskytter, booster og gendanner din hudbarriere. For mig er kvalitet vigtig, og derfor vil jeg ikke spare på omkostningerne i vores forskning, og det kommer til at finde de bedste og videnskabeligt beviste ingredienser, der styrker og beskytter din hud. Det betyder, at vi er 100% sikre på, at vi har skabt det allerbedste produkt til dig. Det er altså fuldstændig lige meget, om du er mand eller kvinde. Kjeldgaard Barrier Defense vil virke for dig uanset køn og hudtype, og du vil tydeligt kunne mærke resultater på din egen hud. Prøv Kjeldgaard Barrier Defense, og jeg garanterer, at dit fremtidige yngre udseende vil takke dig for det.